kilo. Skal du have dig en mandig rygsæk, pinatus eller gymnastikpose, så du bliver klar til at komme tilbage i skole, så køb den på denmandighjælp.shop. Spil endnu mere Wobbly Life, og det skal vi, fordi vi skal høre, hvordan det går med bedstemor og mig inde i spillet. Bliver det ikke bare mega fedt? Hvis du er mega hype på at høre, hvordan det går inde i spillet, så kan du give denne video en kæmpe like, og så synes jeg ellers bare, vi skal fise flux videre og høre, hvordan det går med bedstemor. Bedstemor, man sover altså ikke særlig godt i hundehuset. Må jeg ikke godt komme ind? Bedstemor? Hvad filen laver du herinde, El? Kan du så komme ud og arbejde med dig? Men bedstemor, må jeg ikke godt komme ind og få noget morgenmad? Altså, tror du, jeg lader penge, El? Du må da selv finde ud af, hvordan du får morgenmad. Du kan da gå over og stjæle naboens hunds hundeben. Bedstemor, tror du, det er en god idé? Jamen, hvor skulle jeg da vide det fra, El? Altså, jeg har haft afføring, der er mere hårdfør end dig. Nu må du da komme ind i kampen, mand. Det var da ikke særlig pænt sagt, det der, bedstemor. Nu har jeg hørt her, El. Jeg er da fløjtende ligeglad med, om det var pænt. Jeg tabte i bridge i går, og du klarede, hvor mange broer om den anden byggede. Det var da overhovedet ikke sjovt. Jamen, bedstemor, hvad skal jeg gøre for at kunne komme hjem i huset igen? Nu har jeg hørt her, El. Kom nu ud og arbejde. Hvis du ikke gider arbejde, så find en fed bil til mig. Stjæl en bil. Jeg mener, find en bil til mig. Okay, bedstemor, jeg prøver at finde en fed bil til dig så. Jeg har hørt det her. Bedstemor, hun vil gerne have en fed bil. Jeg tænker, at vi muligt... Okay. Her har vi den. Kan vi tage den? Yes. Vi har lånt isbilen, ikke? Præcis som bedstemor ville have gjort. Og så kan vi altså starte isbilslyden her. Okay, vi kan ikke fjerne busstoppet. Men jeg tænker, vi muligvis skal finde en bil til bedstemor. Fordi hvis der er noget, bedstemor godt kan lide, så er det en bil. Det virker lidt mærkeligt at sætte en bedstemor, som er oppe i årene bag et rat. Det kunne godt være, at vi ikke skulle finde en muskelbil. Skal vi finde en muskelbil til hende? det er ikke en god idé, det her. Okay, men lad os få kortet frem igen. Lad os se en gang her. Der må være nogle steder, hvor vi kan... Kan vi... Sådan, okay. Hvor har vi ikke været? Vi har været... Herover har vi fiset rundt på et tidspunkt sidste gang. Jeg tænker, hvis vi nu kører hernede på havnen måske. Skulle vi ikke det? Det kunne vi jo godt prøve, ikke? Hvor er vi henne lige nu? Hvor er Wobbly Wobbly? Jeg er heroppe, ikke? Jeg er heroppe, ikke? Så jeg skal... Jeg kunne tage toget derhen måske. Hvad er det, det her? Den der isbil, den der mega... Hvad er det, han har på hovedet, ham der? Er det et rødt juletræ, du har på hovedet, champ? Vent. Er det et hangarskib, der er derude? Der er et hangarskib! Okay, det skal vi så meget tjekke ud med. Jeg tænker, vi måske skal gå ned til havnen, for så kan det være, at vi kan finde en nemmere måde at komme ud til hangarskibet på. Det må være hernede, ikke? Kan vi lige prøve at se? Jeg tror, det er hernede. Ja, det kunne godt ligne, der var noget havneværk hernede, ud over det lille Tivoli, vi har her, ikke? Jo, der er noget havneværk dernede. 100 p, ved du hvad? Nu lader vi isbilen stå her. Og så må vi da lige undersøge det en gang. Kan vi hoppe direkte ned? Det kan vi da. Men er det toget, der kører forbi her? Vi skal så meget ud og køre i toget. Kan prøve at se, det ligner, at der er sådan nogle ramper og sådan noget hernede. Det er da mega cray-cray, det der. Og kan vi styre det der store skib? På den side, det ligner, at folk godt kunne finde på at køre race hernede eller sådan noget. trampoliner. Okay. Men er det toget, der kommer der? Det er ondt at lyne med toget, der kommer der, venner. Damn! Ej, hvor fedt! Ja, vi skal ud og køre med toget på et tidspunkt, men lige nu er vi taget ned til havnen, så vi skal lige undersøge, om der er nogle lækre ting hernede. Hallo? Ja, det er bedstemor. Har du fundet en bil til mig endnu? Nej, bedstemor, men jeg er ude og lede efter noget til dig. Ja. Kan du høre det her, El? Det er lyden af en PlayStation 5, der snart bliver blendet, så jeg vil komme lidt i omdrejninger, hvis jeg var dig. Nej, bedstemor, ikke min PlayStation 5! Alt andet end PlayStation 5! Tag min ben, tag min arm, ikke min PlayStation 5! Tag endda min kælehamster Hugo, ikke min PlayStation! Ah, du siger, jeg skal blende din PlayStation 5? Jamen, ved du hvad, så kommer bedstemor der i gang, man. Ja, det er altid godt, når bedstemor hun er i gang med tossede ting og sager. Så det er rigtig fint, vi lige ved, hvad hun laver lige nu. Lad os lige tjekke ind herovre. Kan vi finde nogen ting? Nu gør det da ondt i lyden med os at regne. Jeg har spottet en helikopter, venner. Jeg har spottet en helikopter. Jeg tror, en helikopter, den er perfekt til ligesom at undersøge, hvad der kunne være hernede på havnen. Der må da være et eller andet sindssygt ud over den der. Vent. Der er der sådan en... Hvad er der sådan en truck her? Kan vi køre den? Lad os lige prøve den en gang. Det kan vi. Det kan vi under lyn med. Og så kan vi... Så er der container og sådan noget. Kan vi løfte containeren? Lad os lige prøve at se. Så se på race. Går vi lige ind. Okay, slap lige off. Se her. Okay. Jamen, det var ikke lige det, jeg ville... Hvad er det der? Er der motorcykel der herovre? Er det motorcykler, det der? Nej, det er... det er derfor, man kan køre race. Men jeg gider ikke køre race i dem der. Jeg er ligeglad med den der, mand. Rand og hop. Helikopter. Sådan. Lad os lige... Okay. Nej. Okay, lad os lige prøve at se. Kan vi... Er det sådan... Okay. Det
Og bare ikke meningen, at vi skulle i havnen, åbenbart. Eller var præcis meningen, at vi skulle i havnen? Ja, nu drukner vi mellem bredden og skibet. Kan vi det, er vi mindst tæt på? Er vi tæt på? Fedt, mand. Der er nogen, der sælger swimmingpools her. Det kunne være, at vi i virkeligheden skulle tage nogle svømmetimer. Vi lige prøve at gå ind og kigge. Ja, goddag med dig. Kan vi komme her og svømme? Okay. Vent, der var en gave, der var en gave. Intakt. Okay, så har vi fået et bad. Der er en rutsjebane herinde, venner. Der er flere rutsjebaner. Ja! Åh, her. Hvad er det nu, bedstemor altid siger om svømmehaller? Det er flashbacken med bedstemor. Det, jeg altid siger om svømmehaller, det er, at du skal lade være med at hælde kødsovs for gryde 2 i vandet. Du skal heller ikke tisse. Eller skal man tisse? Jeg ved ikke, men jeg kan ikke huske det. El, tis du bare i vandet. Okay, så hvis vi husker rigtigt, så siger bedstemor, at vi skal tisse i vandet. Okay, det er lidt mærkeligt. Det skal man... Okay, i hovedet først, det må man normalt ikke. Jesus Christ, mand. Prøv at se her. Jeg elsker det. Den er da meget længere, end jeg lige troede, den er. Damn. Der er forlystelsespark. Det er jo... Ja, det så vi godt, men jeg har ikke set den rutsjebane før. Vent. Der er omklædningsrum. Intakt. Jeg kan tage minihjelm på. Ved du hvad, vi har taget minihjelmen på. Ved du hvad, den klæder altså, virkelig godt, den her. Tak for badet, bester. Nu går jeg ud og tager bad udenfor. Okay, så er det hernede på havnen, vi skal. Lad os lige prøve at se. Vi dør ikke af sådan en lille fald der, ikke? Der må være noget federe her på havnen, altså. Der må der være et eller andet, vi kan bruge til noget. Jeg er på vej til dig, fede ting på havnen, som jeg ikke lige ved, hvad er endnu. På den anden side, vi kunne jo give den her vogn et forsøg mere. Lad os prøve at se en gang. Okay, så lad os prøve at løfte en container, hvis vi kører ind under den her. Kan vi så løfte den? Den er skrald, den her. Okay, hvis jeg nu hopper op på den her den her gang, ikke? Lige her. Den her. Ja. Okay, det var dårligt hoppet. Nej, stop nu. Nej. Okay, hvordan kommer vi op? Lad os lige prøve at se. Nu slipper jeg med den ene hånd. Kan så løfte mig op her? Okay. Vi bliver ved med at drukne her. Vi kommer aldrig nogensinde ombord på den helikopter. Ja, jeg skal bruge en bil. Jeg skal bruge en bil. Kom her med din bil. Du skal ikke køre med noget. Nu tager jeg din bil, ikke? Sådan, ikke? Du skal bare se. Skal jeg bruge den til at komme ombord på helikopteren med, ikke? Sådan, ikke? Ja, sindssygt god bil, det er. Sindssygt god bil. Jeg har ikke lige udtænkt mig, hvordan jeg kommer hen til helikopteren endnu. Men jeg tænker, der må være en rampe et sted. Nu skal jeg bare se. Nu gør vi det. Sådan. Prøver vi den. Og skubber vi lige den her over, ikke? Sådan, ikke? Ja, vi sætter den lige spændt sådan der, ikke? Prøv at se, så kan jeg stå på den her, ikke? Og så kan jeg hoppe op. Bad, ikke? Kom så. Ej! God freaking dammit, man! Jeg hader det her! Bus! Mere bus! Sådan, tak. Jeg skal bruge bussen. Jeg skal ind til helikopteren, ikke? Sådan, ikke? Okay. Vi er lige nødt til at bakke ud herfra, fordi det var ikke her, vi skulle... Det var ikke her. Vi skal også prøve den rutsjebane der, men det er dårligt vejr. Jeg skal bruge helikopteren. Skal jeg bare se her, så skal vi ned til helikopteren, mand. Helikopter, here we go. Sådan, ikke? Sådan, nu skal vi se her, ikke? Så skal vi bare op på bussen her, og så kan vi gå direkte over, ikke? Lad os prøve at se. Hvis vi lige kører den her over, ikke? Ja. Så kan vi bruge den her som springbræt, ikke? Det tror jeg sagtens, man kan. Det kan man sagtens, ikke? Det kan man, sådan, ikke? Nu skal vi se her, nu gør vi det, ikke? Så først så hopper vi op på ladet af den. Hopper vi op på taget. Hopper vi op på taget den her. Og så er vi ombord. Første forsøg. Og så skal vi prøve at losse helikopters, ikke? Hvordan styrer vi den her? Ja, det er vi altså gode til det her, det må jeg sige. Det er vi gode til. Nå, men der kan vi så bruge til at spejde efter lækre... Okay! Det var da ikke meningen, det der. Den har bare respawnet den der helikopter, for så bliver jeg ondt og lyn med sur. Det ser godt nok ikke sådan ud lige nu, vil jeg sige. Er det fordi, vi skal dø først, eller hvad for den respawner det rigtige sted? God freaking dammit, man. Ved du hvad? Kravler vi ombord på den her båd, ikke? Lidt mere en båd, vil jeg sige. Men vi kravler ombord, og så må vi lige se, om jeg kan komme op i... Vi ved ikke, hvad det hedder. Hedder det cockpittet heroppe, eller hvad? Der er ikke nogen vej op. God freaking dammit, man. Ved du, vi skulle flyve med helikopter? Hvor med helikopter? Med helikopter sprang i luften? Jeg havde... Okay, pas lige på. Indtil videre synes jeg havnen er rigtig nederen. Fordi jeg dør hele tiden. Fordi jeg er mega skrald til det. Der må da være et eller andet fedt herinde. Der må da være noget. Nu kommer toget igen. Jeg vil godt være, at vi skulle prøve at indhente toget. Måske lige at tage en tur. Men på den anden side... hvad er det der? Det er atomkraftværket, der. Okay, ved du hvad? Vi indhenter toget. Vi skal tage en tur med toget. Det er 100 p. Der sker ikke noget fedt hernede på havnen. Vi må prøve helikopteren senere. Lige nu, der er sur på den. Jeg hader den. Jamen, værste mand. Den er jo næsten skabt til at køre på skinner, den her. Prøv at se. Den er fantastisk, mand. Det er fantastisk, Peter. Okay, det fik jeg sagt for tidligt. Ja, den er virkelig god, den her bil. Det må jeg sige. Den er virkelig god. Det er virkelig dejligt, vi har den her bil. Ej, ved du hvad? Vi er nødt til at have helikopteren. Lad os lige respawn den, ikke? Sådan. Ud af vandet med os. Skal vi tænde? Lad os lige. Vi kan have lys under vandet, mand. Sådan. Nå, men vi skal bruge en bus mere for overhovedet at komme ombord og få den helikopter der. Lad os da håbe, at den stadig er derovre. Eller den er respawnet, hedder det. Vi håber, den er respawnet. Yes, den er respawnet, venner. Hvor er det konge lækkert, det der. Så kører vi den lige på plads her. Kører vi den lige der, ikke? Ja, så vi er nødt til at, man er bare nødt til at have en bus for at komme ombord på den der. Men ved I hvad, det er også okay. Nu skal vi se. Så skal vi lige have den her lige bilen igen, ikke? Sådan her. Hen med den. På med lumme. And here we... Okay.
Here we... Okay, okay. Now, nu er den der, ikke? Here we go. Yes. Og så skal vi op på helikopteren, ikke? Nu skal jeg bare se, denne gang, der flyver jeg meget bedre, ikke? Og nu skal jeg bare lade være, med at ramme ting, ikke? Åh, den er virkelig godt fløjet Alien Gaming der. Så skal vi også undersøge den der store hangarskib, der er herude sted. Det skal vi da. Det skal vi da, venner. Det er sådan en militær hangarskib, der bare herude sted. Altså lige til kornet en gang. Og når det er over, okay. Fedt, mand. Det. Min bedstemor vil have en helikopter. Det ved man egentlig ikke. Det kan da godt være. Vent, jeg tror, jeg kan se hangarskibet nu. Nu er det vigtigt. Vent lige. Er det der en F-16, der er der? Eller, jeg er ikke ekspert, men det var, hvad jeg ville kalde en F-16, det der i hvert fald. Kan vi lige lande helikopteren her? Så nok, hvad skal jeg? Kan vi hoppe ud her? Kan vi sagtens. Fedt, mand. Jeg så også, der var en gave her. Der er rent faktisk jobs herovre. Skal vi lige snakke med dig? Hey, rekrut. Er det en hotdog, du spiser? Race to the next checkpoint. Det er jeg faktisk ikke interesseret i. Jeg vil hellere bare flyve flyveren, du. Jeg vil gerne flyve flyveren. Hvor fint var det, den der gave mig hen? Var det her? Der var gaven, ikke? Sådan, ikke? Så har vi altså tjent nogle monies, ikke? Det har vi altså. Bedstemor bliver glad. Men lad os da lige prøve den flyver her. Sådan, ikke? Så flyver vi, du. Giv os op, se. Ej, det er godt det her. Vi er jo sindssyge, mand. Men den flyver lidt hurtigt. Der er en fodboldbane der. Okay, slap lige op. Nej! Dammit! Og vi... Okay, vi rykker stranden. Fedt. Jeg skal ikke drukne. Fedt. Hvad er det hernede? Der kan vi... Der er vandskuter og speedbåd og sådan noget. Det er da også lige mig, det her. Skal vi lige høre ham her? Nej, jeg gider ikke race. Jeg er ligeglad med at race. Jeg vil lige se, hvordan en speedbåd herovre. Den derovre, ikke? Den er fræk, den der. Vent lige. Er det en vandflyver, den der? Jeg vil da hellere have en vandflyver. Det er en vandflyver, venner. Den kan vi ikke styre ned med. Nu skal jeg bare se. Jeg er proof til sådan noget her, ikke? Gears op, ikke? Han flyver ved den. Sådan flyver ved den, ikke? Yes. Hvad er sådan nogle gears? Jamen, den har da ikke gears, den her. Det er jo ikke en normal flyver, vel? Jamen, jeg er totalt proof til at flyve sådan noget her, ikke? Nu skal vi se. Jeg er sikker på, at bedstemor, hun gerne vil have en flyver. Skal vi lige ringe og spørge hende? Ja, hallo? Bedstemor, det er El. Jeg har fundet en flyver, som kan lande på vandet. Kunne du tænke dig det? Ja, hvad siger du? En 20'er? Det kommer man altså ikke langt med. Jeg skal have gifler. Jeg skal have money, dubloner, skies. Jeg skal ikke have en 20'er. Jeg skal have meget mere end en 20'er. Nej, bedstemor, jeg sagde en flyver. Vil du have en flyver? Nå, slapper du ondt af lyd med, El. Jeg gider ikke høre på det her. Nu smækker jeg røret på. Jeg skal ikke have en 20'er for valg. Så bedstemor er tydeligvis døv. Må jeg det bedstemor bord? Skal vi lige prøve at se? Det her bedstemor bord. Vi kan lige vise hende flyveren i hvert fald, ikke? Sådan, ikke? Yes! Nu, så vil jeg se, det må hun da blive glad for, det her, ikke? Hvad laver du? Du har så ramt min flyver, mand! Er du sindssyg? Ja, bedstemor, jeg har en flyver herude til dig. Eller er du godt klar over, det regner? Jeg går da ikke ud og ser en 20'er udenfor. Ja, bedstemor, det er en flyver, du ved. Sådan en, man kan flyve i. Men så hvad filen skal jeg med en flyver? Jeg er jo gammel for filen da. Jeg kan da ikke flyve nogen steder. Jeg vil have monies. Så jeg kan gå til bingo og købe gifler. Kan du komme ud og finde nogle lækre ting til bedstemor? Måske en bil også. Okay, bedstemor. Okay. Så bedstemor, hun vil ikke have en flyver. Okay. Jeg tror, nu låner vi lige den her. Jeg kan også være, at vi bare skal flyve igen. Kan vi flyve igen? Lad os prøve at se. Okay, det kunne vi ikke. Den sprang i luften. Goddammit. Men vi kan godt lige låne ham her bil. Kan vi ikke? Sådan, ikke? Det vi skal nu, det er, at vi skal finde det tog der. Der må der være en mening med det tog. Lad os lige prøve at få mappet frem en gang. Okay, vi kan faktisk... Toget kommer herover. Det kan godt være, at vi lige kan nå at fange det. Var det herover? Lad os lige prøve at se. Yes, det kører under. Det kommer til at køre her. Yes. Perfekt, det er. Så lad os lige se, hvilken vej kommer toget fra. Nu skal vi lige se. Toget skal ned under der. Så det kommer her. Okay, det kommer herfra, venner. Toget kommer her. Nu skal jeg bare se her. Vi springer på toget. Det kan godt være, den rammer vores bil, men det gør ikke så meget. Det er en rigtig... Yes. Prøv at se, det er lige der, venner. Der er toget. Jeg står her. Nu skal vi være klar, ikke? Jeg vil gerne ombord på toget, tak. Kan vi det? Skal jeg trykke F? Jeg trykker F. Vi styrer toget, venner. Sådan. Så kører vi. Det. Så kører vi rundt og lyme med det tog her, du. Prøv at se, det må bedstemor da blive stolt af, at vi kører med tog. Det må bedstemor da. Det var stranden, der var dernede. Det er der, vi fandt flyveren. Okay, men jeg tænker, at vi kan se meget mere af verden med det tog her. Det kan jeg altså godt lide. Det kan altså noget. Ingen, der er sådan lidt bugge lige nu. Vi kan få den til at sige, du er eneste, der er lidt bugget, det er, at I kan se, der står gears op. Den er sådan lidt låst på skærmen, efter vi døde med en flyver. Eller en flyver døde. I don't even know, man. Der er ikke nogen, der skal her. Ups, det er der ikke. Fint, vi skal videre. Vi skal se verden. Skal vi lige prøve at se, hvor skal vi hen? Hvor er verden? Hvor er vi henne lige nu? Hvor er toget henne? Det er her, ikke? Så vi kører i ring her. Yes, og så kommer vi derned. Alright, very nice. Jeg er vild med det her tog, og det er bare kan larme så meget. Det er sindssygt lækkert, det her. Og der er luftballon derovre, som vi døde med sidste gang. Nej.
Jeg troede lige, det springvand, det skød penge op. Jeg ved ikke, hvorfor det skulle skyde penge op, men det havde da været mega fedt, hvis det skød penge op. Hvorfor regner det så meget her i Wobbly Life i dag? Så køber jeg altså lige igennem en tunnelers her. Der var en gave der, venner. Der var en gave derinde. Det er da ikke helt dårligt. Ved du hvad? Den skal jeg da lige have. Skal jeg lige have den gave der? Fordi det, er jo, det plejer at være money, så kan vi give bedstemor den gave der. Lad os lige prøve at se, så tager vi. Yes, vi lyser lige her. Det er super fint. Toget kører bare videre under os. Det gør ikke noget. Vi er alligevel... Lad os prøve at se, hvor er vi henne? Vi er faktisk tæt på havnen her igen. Så vi er selvfølgelig nede på havnen igen. Og der må da være... Der må da gemme sig nogle sådan easter eggs hernede. Eller, altså, jeg ved, der må da være et eller andet lækkert hernede. Indtil videre synes jeg bare, det er totalt nederen sted, det her. Totalt nederen sted. Der er en helikopter, der slår en ihjel. Det regner, der er container, som ikke... Er der ikke, kan der ikke være noget i nogle af de der container, måske? Det kunne da være rimelig fedt, hvis der var noget i dem, faktisk. Hvad er det der? Rocket car. Er det vores nu, den her? What? En rocket car. Det er da fuldstændig sindigt. Der står, vi har unlocket den. Betyder det, det er vores, eller hvad? Venner, har vi vundet en rocket car? Det må bedstemor da sætte pris på. Venner, den her, det er da den bedstemor gerne vil have. På den anden side, jeg vil gerne have den her. Men jeg tænker, hvis det er bedstemor, så er det hende, der skal styre... grønne ejerudgifter, forsikringer og benzin og sådan noget. Jeg tænker, sådan en raketfætter her, den bruger der pænt mange penge på benzin. Medmindre den selvfølgelig kører på el. Det ligner hun bare ikke el, vil jeg sige. Lad os lige komme ud en gang her. Sådan, ikke? Og så kører vi en tur. Vent. Lad os lige prøve at kigge af. Hvis vi ejer den her nu, ikke? Så kan vi gøre noget med den herinde, lad os se. Vi ejer den rent faktisk. Det er nice, det der. Men jeg tror, det virker som om tingene er bugt. Men vi ejer den her nu. Jeg ved ikke, hvordan vi så får den igen, hvis vi dør. Det kunne godt være, at vi skulle teste det. Okay, men vi ejer den her bil nu. Vores første bil. Vi ejer ikke noget hjem, men vi... Vent. Er det en... Kan vi få den der også? Det er sådan en sumpbåd, den der. Og der er flyet også. Er det en... Tror ikke bedstemor vil have sådan en her? Jeg tror, jeg er ondt af lyn med bedstemor vil have den her, dog. I skal nok få vores raketbil tilbage. Det er 100B. Jeg skal bare lige prøve den her. Yes, så hopper vi lige ud, og så drukner vi lige en gang. Fedt, mand. Lad os se, om det resetter herovre. Det gør det ikke. Alright, hvad så, hvis vi tager... Her, vi gerne vil have vores bil at pleje. Så får vi altså vores bil. Okay, og den der gears up, den er der stadig. Alright. Med. Vi viser lige bedstemor den her, du. Vi viser lige bedstemor den her. Hvis vi kan komme hjem med den. Bedstemor. Lad os lige vise bedstemor den her. Vi parkerer den her, ikke? Sådan, ikke? Så holder den her. Bedstemor. Jeg har fundet en bil til os. Og jeg skal lige holde døren åben, så kan du se den, ikke? Ej, altså el. Hvis jeg ville have en havetraktor, så havde der stjålet Gerts havetraktor. Nu må du slap nemme komme ind i kampen. Du kan godt. Kan du fisse ud med dig, El? Du skal ikke bo her mere. Du kan bo over i Gertunehus nu. I hørte det her vel, venner. Bedstemor er ikke imponeret over vores raketbil. Men hvis du godt kunne lide dagens afsnit af Wobbly Life, så kan du give videoen et kæmpe like, og så kan det være, at bedstemor hun køler lidt ned til næste gang, hvis vi skal lave mere. Skriv gerne, at vi skal lave mere af det her. Det er faktisk grænske underholdende. Vi ses, venner. Hej.